Velkommen til en ny episode. Okay. Vi har gæsten med Noah. Og hvad er det vi skal lave? Vi spiller Build Battle. Hvad er det der? Det er sådan noget, det der, hvor man bruger de der flasker og sådan noget. Flasker? Ja. Nå, det der... Det der, hvad er det? Det der med sådan noget... bryggeting, hvad er det hedder? Ups. Er det ikke brygge, men sådan noget... Hvad er der så i skolen? Fysik eller sådan noget. Hvordan? Tror jeg. Hvordan fanden har vi tænkt det? Eller hvad? Okay, må vi gerne snyde? Hvad mener du? Det er fordi, jeg har... Nej, jeg har ikke noget. Okay. Okay, ja. Jeg kan se de andre spillere. Jeg kan bare ikke se, hvad de bygger. X. Det er slet ikke, fordi jeg har X-ray eller noget. Slet ikke. Nej. Vi skal lige bygge sådan et stort bord. Hvad? Er det ikke sådan et bord, vi skal have? Jo, lad os lave for. Og så skal der bare være sådan en kemikalier på, mand. Det kan jeg. Ja, den skal være hvad? Skal det ikke være lavet af træ eller hvad? Jo. Okay, det skal ikke være lavet af træ. Det er godt nok. Det skulle ikke være træ, og så skal der også noget der jern på, der hvor man gør noget. Skal det ikke være højt? Jo, det skal være sådan der... Her, nej, jo, lige... Der. Og vi har kun 5 minutter, så vi skal ikke bruge al tiden på at lave bord. Slap af. Styr på det. Ej, fuck. Sådan. Og lige. Det er god musik, der er i baggrunden. Det. Ja, Nora. Jeg er med på, at vi giver alle andre puge. Ej, slå af. Ej, når vi skal... Men du kan bare lave bordet færdigt. Det første ord, vi tænker på, når vi ser det, de andre har lavet, det skal vi bare sige sådan. Det første ord. Ja? Det første ord, vi tænker på. Hvad? Når vi ser det der ting, der kommer. Det skal vi sige. Okay. Altså, hvad det ser ud som om. Ja. Altså som... eller hvad? Ja. Eller som normalt. Nej, det ser ud som om det ser ud som... Wow. Vi mangler lige lidt. Om det ser ud som om det er sådan et der kat, eller hvad fanden. Om det ligner noget i noget vi skal bygge. Jeg havde noget Minecraft bugge her. Hvis man kigger sådan. Ja, der. Bug. Minecraft bug. Jeg laver lige 3 større. 2. Eller jeg tager bare den ene. Lort. Jeg kan ikke finde ud af det her, bare så jeg ved det. Bare lave den. Bare lave et eller andet. Men jeg ved, at vi kommer til at tabe, så. Okay. Shift-klik. To attack leads. Brug jern heroppe i øverst. Hvad? Brug jern øverst. Sådan der, som den ikke er på sådan noget her hvidt. Jeg skal nok gøre det, hvis der er nok tid. Jeg prøver bare at lave sådan her. Det gør du bare. Hvor er det? Jeg bygger lige den her side færdig. Skal der ikke være sådan nogle skuffer i? Hvad? Der skal være sådan nogle skuffer, ikke? Det var fint.
Hvad for en farve skal det være? Jeg ved det. Den skal være en længere. Shit. Nu går det fandme. Jeg kan ikke nå det. Hvor kan du nå det? Jeg kan nå dig. Kan du ikke? Nu blev den 4. Nej, det der jeg lige har lavet, det var rigtigt. Shit. Nej, det var det ikke. Jeg kommer op og hjælper nu. Jeg skal bare lige lave et håndtag. Håndtag skal være ud af jern. Hvad er det der? Her. Ja, det ligner sådan ting. 6 sekunder. Sådan der. Okay. Nej, det var okay, det er dårligt det der. Hvis de har brugt 5 minutter på det her. Okay, jeg ved ikke, hvad du har lavet. Jeg tror også, vi har. Vi har givet en poop. Jeg giver mig. Okay. Ej, det kan jeg altså ikke pisse. Det her, man har 5 minutter, ikke? Og så laver man det her. Okay. Det er flot. Det er super poop. Ej, har de også brugt 5 minutter på det her super poop? Ja. Hvad har vi brugt det på? Det er wow, det her. Jeg ligger bare sådan dognet. Her. Se, det er der noget. Ja, så kører det. Legendaries alle sammen. Jeg kan se mange, der giver screen. Okay. Ej, det kan man ikke. Kan man bruge 5 minutter på det lort? Kan man altså ikke. Det kan jeg sige det, men... Okay. Hvad er det her? Nå, de har prøvet at lave den der maskine, som der laver det. Nej, jeg kan ikke lide det. Poop. Jeg kan godt se ideen i det, men det er bare... Okay, det her. Det kan man godt se, fordi det er sådan noget der. Du kender godt det der. Det kan få en poop. Altså, hvis de har brugt... Den er meget tynd om den mand. Okay, det her. Det har de ikke brugt 5 minutter på uden. Kommer hjerter op af. Super poop. Jeg kan godt lide den i midten. Poop. Super poop. Okay, men han er fandme tynd. Hvis han var tykkere, så havde det været god, men det er en poop. Ja, den er bare væltet, mand. Den her poop. Ja, super poop. Hvad giver du dem? Super. Okay. Okay, det er det er også lavet på bordet. What the fuck? Det er en stol. Okay, den er faktisk fin. Jeg giver den poop. Jeg giver den... Okay. De har lagt hekse. Ja, super poop. Den er faktisk god. Er den god? Det er jo bare sådan noget der normalt noget. Okay. Det kan alle gøre det her. Nu giver den poop. Jamen okay. Ja, og hvad står det her? Wow, what? De forstår ikke. De er sikkert heller ikke for. De kan... Nej, de har lige brugt altid. Det lort det der. Yeah. Ej, vi fik en 12.
Og de kalder det her noget godt. Det er også meget svært emne. Okay guys, vi ses i næste episode. Vi ses.